Velkommen til Søren og Mette Justitsen, kunne man fristes til at sige. Kan alle folk høre? Det kan man godt. Velkommen til overdragelsesseance her i Finansministeriet. Velkommen til ministeroverdragelse i Økonomi- og Indenrigsministeriet. Du må ikke stoppe bag. Vi står her. Kære Lars, nu træder du ind på det dejlige kontor her i Statsministeriet. Og når du står der foran scenen ved Grøn Koncert med hele familien, og skal tage den der super selfie, så er det også en selfie-stang. En selfie-stang. Først og fremmest vil jeg jo gerne sige dig tillykke. Vi to har et politisk venskab, der går mange år bagud. Derfor ved jeg også på godt og ondt, hvad du er for en. Jeg så jo på Facebook forleden, at der er kommet en ny sheriff til byen. Derfor skal du selvfølgelig først og fremmest have en sheriffstjerne. Det er en ananas, flydende ananas, du skal tage med ned til poolen til den ferie, du skal på lige om lidt. Tusind tak. Ej, hvor er den fin. Det bliver. Så Marianne, du skal have en flaske whisky til afsked. Jeg ved, du både kan lide det og drikke det. I modsætning til mig, jeg kan virkelig ikke rigtig tåle det, men jeg ved, at du kan. Så her har du. På en eller anden måde får jeg altid en svedig entré i Finansministeriet. Så kunne jeg jo godt se overskrifterne. En svedende finansminister kom i gang. Så det er jo heldigvis i dag lige så godt vejr. Velkommen.